Resten kaviar tjent i svensk valuta i den her sæson ved to andenpladser og en tredjeplads. Nu er den med, Jeppe, i V86 igen med et godt startspor den her gang. Hvordan synes du om det? Det var fint. Den gik jo rigtig godt senest, og der havde jeg endda problemer med en hov. Den har haft en hovbøl, hvor jeg måtte køre på sko. Jeg kører næsten altid uden forsko, så nu kan jeg have styr på hoven, og jeg må tage skoen af igen. Så det er positivt og godt spor, så det ser fint ud. Jeg kan se i programmet, at den, der er vindertippet, det var den, der var foran hesten sidst. Larry Wood, en 4-åring, som nu er kommet om i anden række. Altså, gavner det dine forhåbninger for, at der kan komme et tal? Ja, men jeg synes, at jeg er nødt til at køre ham lidt på chance. De gange, hvor jeg ligesom har vel siddet foran og styret, der har han ikke været for modig til slut. Og når der er så mange penge her, så synes jeg, at jeg kører til og finder en god ryg. Og så er han blandt de tre og klaffer det hele. Så kan han også vinde, men jeg synes jo realistisk set, så har han en god trivechance. Hvor meget betyder det, at du kan køre uden forsko den her gang? Altså, giver det 5%, giver det 10%, giver det mere? Nej, jeg tror ikke, det giver ret meget. Jeg kører ham jo bare på nogle ganske let aluminiumsko. Men det er jo noget, at spillerne går meget op i, og derfor er vi nødt til at berette det. Og det er klart, at det er bedre, at de går uden. Det er det klart. Den har gået sine rekorder i år, i januar og i februar måned 14-2, eller 12-2 og 12-4. Altså det er en hest, der mindst er god for en 12-tid igen på 1600. Ja, jeg tror også, han kan lidt bedre nu her, som det er godt. Hans form har været kontinuerlig, og nu har han fået de her starter på sig. Ikke også? Og det gør ham endnu bedre, og han virker super derhjemme, så han er godt klar for rekord forbedret i hvert fald. Kører du til jeres ro med forhåbning om, at med Max selv, så kan du få det en blomsterbuket med over Sunde? Ja, det kan jeg godt. Det synes jeg, med vi har været heldige med sporer igen. Det er jo ekstremt meget at sige, så på den måde har vi været heldige igen. Så klar for det hele, så kan det godt gå. God udflugt, Jeppe. Tak.